guys, og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal vi snakke om noget lidt andet, end hvad jeg normalt gør her på kanalen. Jeg er sådan et rimelig privat menneske, især sammenlignet med måske andre, der er på det her medie. Jeg deler ikke så meget om mit eget liv, men i dag så vil jeg løfte sløret for en problemstilling, som jeg selv døjer rigtig meget med for tiden, og som jeg tænker, at nogle af jer måske kunne bruge en marker i, så at sige. Fordi det gik op for mig her forleden, at vi bilder os selv ind, at vi er så fucking unikke, og der er ingen andre mennesker, der forstår os, og ingen andre mennesker, der har de samme problemer, som vi har. Det er en stor fed løgn. Der er højst sandsynligt rigtig mange af jer derude, som sidder og har det på samme måde som mig. Så hvis der er, så håber jeg bare, at ja, I kan få noget af den her video. Den handler lidt om, hvad uddannelse kan gøre ved dit mentale helbred. Og jeg er i gang med en uddannelse til kemiingeniør ude på DTU. Jeg vil anbefale dig at google, hvad en kemiingeniør laver. Det er ikke så relevant for den her video. Men jeg hader det. Jeg fucking hader det, og det har jeg fundet ud af, at meget få par at sige om en prestigefyldt uddannelse, fordi det skal vi åbenbart per automatik synes er helt fantastisk og helt vildt spændende. Og jeg snakker med mine andre venner på uni, som også går på nogle tilsvarende nice uddannelser. Det er fandme svært at få ærligheden ud af dem. Jamen, jeg elsker det, jeg laver, jeg synes bare, det er så interessant og bla bla bla, til trods for, at det også er meget tydeligt, at de sidder og og hader det, de laver. Så det er simpelthen det, vi skal snakke lidt om i dag. Det er, hvad det gør ved dit mentale helbred og beskæftige dig med ting, du virkelig ikke kan lide. Og nu tænker du måske, undskyld, men er det ikke valgfrit at tage en uddannelse? Og jo, det er det. Og den her video skal virkelig heller ikke opfattes som en klagesang, og den skal ikke opfattes som et udbrud mod uddannelse. Uddannelse er noget af det vigtigste overhovedet. Og så altså, er det jo fedt at lære noget, det er fedt at fordybe sig. Men problemet er i min optik den måde, vores uddannelsessystem er skruet sammen på. Og jeg føler, at når det kommer til uddannelse, at folk blander sig for meget. Jeg ved ikke, om det har noget at gøre med, igen, at det er den måde, vi har skruet det sammen på som samfund, at fordi vi får gratis uddannelse, det gør vi ikke, by the way, den er skatteyderbetalt, der er ikke noget, der hedder gratis, men fordi vi sådan alle sammen betaler til hinandens uddannelse, så føler vi også, at vi har rettigheder til at fortælle folk, hvad de skal gøre med deres liv, fordi vi gerne vil have noget ud af vores egen penge. Og ved du hvad, jeg er jo enig i det resonemang, det kan jeg udmærket godt se. Spørgsmålet er bare, om det er den rigtige måde at indrette os på, fordi vi ender ud med en masse mennesker, som gør nogle ting på grund af andres forventninger, på grund af familiens forventninger, på grund af samfundets forventninger, på grund af, hvad vennerne gør. Der er en masse social pres i forhold til det at vælge en uddannelse. Det kunne jeg blandt andet se i min gamle gymnasieklasse og min gamle gymnasieomgangskreds. Folk de valgte meget prestigefyldte uddannelser, til trods for, at ingen af dem nogensinde havde udtrykt ønske om at beskæftige sig med det, de læser til. Og det synes jeg bare er enormt sigende. Har det noget at gøre med, at vi ikke ved, hvad fanden vi ellers skal lave? Muligvis, men det har højst sandsynligt også rigtig meget at gøre med det pres, der er på at få en universitetsuddannelse eller en højere videregående uddannelse af en art, helst gerne med noget prestige i. Vi læser, hvad de forskellige uddannelser giver af løn i aviserne. Vi læser i og å, hvad de kræver af snit. Og vi vil gerne være de bedste, så vi vil selvfølgelig gerne ind på de prestigefyldte uddannelser. Det handler om at fortælle en historie omkring os selv, omkring hvor fantastiske, unikke og succesfulde mennesker vi er. Men min opfordring til jer i dag, det er at fucking mærke efter. Lad være med at lytte til andre menneskers forventninger på jeres vegne, fordi så ender I som mig. Og lige nu er jeg et sted psykisk, jeg aldrig nogensinde har været før. Det er rigtig svært for mig at filme den her video, jeg har prøvet et par gange nu. Men I risikerer at ende et sted som mig, og sandheden er, at min mentale tilstand, den er fucked up lige nu. Min selvtillid er ikke eksisterende, og det har jeg aldrig prøvet før. Jeg har altid været meget selvsikker og har haft god selvtillid. Og jeg ved, at den stadig ligger der et sted, men universitetet har nedbrudt den big time. Så jeg har ikke lyst til at gå ind i for mange detaljer omkring hele forløbet omkring det her. Det vil jeg gøre den dag, jeg står med diplomet i hånden, men indtil videre, så tør jeg nærmest ikke engang håbe på, at det kommer til at ske, fordi jeg har det så skidt. Jeg tror, jeg er på vej ind i en mild depression. Jeg får i hvert fald nogle angstanfald løbende, og jeg ender ud i sådan noget hysterisk gråd, når jeg ved, at jeg skal over på det DTU. Og hver eneste fiber i min krop skriger, at jeg skal lade være med at gøre det. Og det har noget at gøre med, at jeg virkelig ikke kan lide uddannelsen. Jeg føler mig ikke godt tilpas i miljøet. Jeg føler, at halvdelen af fagene er ligegyldige for mig. Der er langt mellem folk, jeg connecter med. Og det er jo selvfølgelig et mismatch i forhold til uddannelsen. Det betyder ikke, at DTU er et dårligt sted, fordi der er så mange, der elsker det. Jeg kan se, hvor godt folk har det sammen. Jeg er bare ikke et godt fit til den uddannelse. Og så spørger du måske dig selv, Cecilia, hvorfor fuck er det, du bliver ved? Jeg har været i gang i snart 5 år. Jeg er færdig til sommer, hvis alt går, som det skal. Og det er blandt andet den ene årsag. Jeg har investeret alt for meget til, at det giver mening at trække sig ud nu. Men det andet og det vigtigste er, at jeg har et helt konkret mål med min uddannelse. Jeg har den største drøm om at komme ud og skabe et forretningsimperium. I hvert fald en nice hudplejevirksomhed baseret på ja, kemi og det, man kan som kemiingeniør. Jeg gider ikke bare gå ud og smække mit navn på et eller andet og så kalde det en dag. Jeg vil gerne lave nogle produkter,
der er kvalitet og noget med integritet bag. Og jeg har altid elsket at skabe. Min store passion, det er at bygge virksomheder og forhåbentlig hjælpe folk. Jeg har nogle fede idéer til, hvad jeg skal lave, når jeg er færdig. Det er den eneste årsag til, at jeg er på DTU. Det er, at jeg har et helt konkret mål med det. Men alligevel, så er det fucking hårdt. Og er modgang nødvendigvis dårlig? Nej. Det er modgang, man lærer af, og det er ens failures, man lærer af. Og jeg har failet så fucking meget på DTU. Jeg har dumpet så mange eksamener. Jeg har udskudt at lave det, jeg skulle, fordi jeg ikke havde hjertet med i tingene. Men når jeg så får sat mig ned og læser, så går det jo altid fint. Men det handler simpelthen om, at motivationen er så svær at finde frem. Så det jeg prøver at sige, det er, at jeg er i en situation, hvor jeg er enormt deprimeret, hvor jeg lider af rimelig pludselig angstanfald. Og jeg kan simpelthen ikke være den eneste, der sidder med det her. Du kan ikke se det på mine sociale medier, fordi det er heller ikke så appropriate at vise frem osv. Men det er faktum, det er sådan, jeg har det. Og jeg hader tanken om, at I kigger på mig og ser en pige, der kan køre en YouTube-kanal, have et socialt liv, det ene og det andet og det tredje, og læse en universitetsuddannelse. Og jeg siger til jer, at det ikke er uden omkostninger. Jeg får min uddannelse, men jeg offrer mit mentale helbred. Og jeg glæder mig til, at jeg er færdig, fordi den dag, der skal jeg fandme begynde at passe lidt bedre på den her oppe. Men lige nu, så er der under et halvt år tilbage, så det handler om at stramme ballerne sammen. Så jeg tænkte lige, at jeg vil dele et par tips til alle, der sidder derude i en situation som mig. Jeg har det rigtig skidt psykisk, hvis du sidder i folkeskolen, som er obligatorisk, hvis du sidder i gymnasiet, som pretty much også er blevet obligatorisk på grund af vores politikers målsætninger, eller hvis du sidder på universitetet og har et større mål med det, som du vil ofre alt i verden for, så er de her tips til dig. Hvis du sidder på en videregående uddannelse, som er 100% valgfri, og hvor du bare tænker, ej, det her det er slet ikke noget for mig, så håber jeg, at du finder modet til at tage et aktivt valg og at skifte til noget, der forhåbentlig passer dig bedre, lige meget hvad andre tænker. Jeg synes ikke, det er en failure at droppe ud og vælge noget nyt. Det er at tage ansvar for sit eget liv, så vi skal ikke være så bange for at tale om de her ting. Og man lærer jo af sine failures, og jeg ved, at den her oplevelse med at balancere så mange ting på samme tid og gennemgå så meget psykisk belastning, at det vil hjælpe mig på sigt. Det vil styrke mig rigtig, rigtig meget, men lige nu så føles det som en failure. Men jeg ved, at det kommer mig til gode senere i livet. Min første tip vil helt sikkert være at tale med nogen om det. Jeg kan egentlig kun tale med min kæreste Nikolaj om de her ting, fordi jeg møder ikke forståelse for andre. Og det er måske hårdt at sige, men det er i hvert fald det, jeg har oplevet. Og læg mærke til, at jeg siger forståelse, jeg siger ikke medynk. Jeg siger, jeg vil ikke have, at der er nogen, der skal sidde her ud af mig. Det er ikke meningen med den her video. Det her det er valgfrit, og jeg tager ansvar for mine egne handlinger, men jeg ved også bare, at handlinger medfører nogle konsekvenser. Og ultimativt, så de valg, vi tager i livet, det er det, der former os. Så tal med nogen om, hvordan du har det. Men lad være med at sætte dig selv i en offerrolle og fortælle, at det er meget synd for dig osv. Fordi jeg gør det da synd, men nogle gange må man sgu også tage det sure med det søde. Men tal med nogen om det. Tal med nogen, der kan måske sidde i samme situation som dig. Nogen, der kan udvise forståelse. Nikolaj, han er fantastisk. Han er virkelig en støtte, og han er meget tålmodig, og han kan godt se, når jeg har det skidt. Og det har hjulpet mig helt vildt meget. Men jeg må indrømme, at generelt, når jeg taler med folk om det, så er der ikke rigtig noget at hente. Altså, så bliver man oftest mødt med at tage dig sammen og sådan noget. Det er svært at sige til folk, der har det svært psykisk. Fordi jeg tror ikke, at andre sådan rigtig kan sætte sig ind i det, hvis de ikke er samme sted. Så find nogle mennesker, der har forståelse for din situation. Tal med dem, fordi det hjælper så meget bare at få det fra hjertet. Jo mere du taler om det, jo mindre tabubelagt føles det også. Så det er helt sikkert første råd. Mit andet råd er at sætte dig et mål. Ha' et mål, eller et med reference til Simon Sinek, et why. Hvorfor gør du det, du gør? Det er noget, der ligesom er større end dig selv. For mig så handler det om, at jeg jo gerne vil ud og starte de her virksomheder, fordi jeg føler, at det vil kunne gøre en forskel, og jeg føler, at det er min passion. Så find ud af, hvorfor fanden du gør det, du gør. Sæt dig og tænk over det, og lad være med at tage nogen valg, før du ved, hvorfor du gør det, du gør. Så hånden på hjertet, hvad er årsagen til, at du gennemgår alt den modgang, du gør lige nu, at du vælger at ofre dit mentale helbred for at få en uddannelse? Hvad er årsagen? Er det fordi dine forældre synes, det er pissefedt, hvis du bliver advokat? Eller er det fordi, at international business har det højeste snit inde på CBS? Hvorfor er det, du læser den her uddannelse, du gør? Fordi ideelt, hvis du virkelig er på en uddannelse, du elsker, så burde den jo heller ikke fuck med din psyke. Selvfølgelig skal den udfordre dig, det er klart, men den burde helst ikke knække dig. Det er vi forhåbentlig enige om. Så sæt dig ned og tænk over, hvad du gør. Og hvis du finder frem til, at du har taget et valg på et grundlag, der måske ikke er helt stuerent, overvej mulighederne for at tage et omvalg, eller hvis du sidder og er i processen med at vælge, tænk for guds skyld rigtig grundigt om, inden du vælger, og lad være med at være bange for at afskrive dit tab, og find noget andet at lave, hvis du kan mærke, at det passer dig bedre. Hvis du læser biologi, men finder ud af, fuck mand, jeg vil have det meget sjovere ved at læse noget kommunikation, så gør du det,
Altså, vi er unge, og jo hurtigere vi afskriver vores tab, jo hurtigere kan vi også komme tilbage på rette spor for os. Til jer, der sidder derude og har et større mål med det, hold det for øje. Visualiser, hvordan det at nå jeres mål vil få jer til at føle, inden I skal i seng om aftenen. Alt det, vi gør i livet, gør vi, fordi vi regner med, at det får os til at føle på en bestemt måde. Ikke fordi det er baseret på logik, selvom vi gerne sådan vil prøve at bilde os selv det ind. Vi gør det på grund af følelser. Så forestil dig, hvordan det vil føles, når du når dit mål. Måske kan du hænge billeder op, der inspirerer dig til at nå dit mål. Eller du kan fordybe dig i stof omkring dit mål. Jeg ved ikke, høre nogle podcast med folk, der allerede har opnået. Det er sådan et eller andet, der konstant minder dig om, hvor fucking fedt det vil være at nå derhen, hvor du gerne vil. Så konstant og sæt det her mål op foran dig, så du virkelig har et guiding light. Og så du minder dig selv om, hvorfor du gør det, du gør. Det hjælper enormt meget, og det er det, der har fået mig igennem. Jeg havde det fantastisk, da jeg var i praktik ude hos Gosh. Det var det sjoveste for mig at stå og få lov at lære om kosmetik, og hvordan man producerer det og laver makeup og så videre. Det var fantastisk, og det var simpelthen det hele værd for mig. Tip nummer 4 er at gøre dig fri af andre menneskers forventninger, og det her det er nemmere sagt end gjort, fordi vi vokser op i et samfund, hvor vi konstant bliver formet af omgivelserne og andres forventninger til os, og det er både på godt og ondt. Det giver os ofte et moralsk kompas, men samtidig kan det også give os skyklapper på og fortælle os, at vi burde gøre nogle ting, som vi egentlig ikke har lyst til at gøre. Så selvom det virker skræmmende, prøv at tage et skridt tilbage og begynd at stille spørgsmålstegn ved alt, folk fortæller dig, at du burde gøre. Bare sig hvorfor. Altså, det kan godt være, at de ikke kan give dig et svar, men du kan måske selv finde et svar indvendigt. Så prøv at tage aktiv stilling til nogle af de ting, vi generelt tager for givet. Husk på, at du ikke er sat i verden for at please folk, du ikke engang kender. Du er sat i verden, fordi du gerne skulle gøre en positiv forskel, hvad end en positiv forskel betyder for dig. Okay, et lidt mere konkret og lidt mindre meta-tip er, at lær at styre din tid. Time management er så sindssygt vigtigt for at kunne arbejde effektivt. Travlhed er en mental tilstand meget af tiden, og hvis man lærer at styre sin tid rigtig effektivt, så vil man for det meste også slippe af med den her forfærdelige skyldfølelse. Så i stedet for at tage dig selv i at sidde og se Desperate Housewives på tredje time, når du har en aflevering, der skal være færdig til i morgen, og bare mærke, at den her boble af dårlig samvittighed og skyldfølelse hober sig op indeni, forlad den fucking opgave først, så kan du til Desperate Housewives bagefter. Det gør hele forskellen. Og jeg skal slet ikke komme og preache omkring det her, fordi jeg er selv så slem til overspringshandlinger. Det er jeg faktisk mester i. Jeg vil anbefale en TED-talk om emnet, givet af en gut, der hedder Tim Urban. Han har den blog, der hedder Wait But Why. Han er fucking sjov. Jeg linker den ned i beskrivelsesboksen. Den illustrerer ret godt, hvad der sker inde i hovedet på folk, der er mestret i overspringshandlinger. Så jeg, I feel you in this one. Men hvis man er lige så uorganiseret som mig, og alligevel kan lære at styre sin tid, så kan alle lære at styre sin tid. Jeg vil gerne gå ind og snakke lidt mere om, hvordan jeg helt konkret gør det her i en anden video, men jeg kan godt lide at arbejde i Pomodoro, og jeg kan godt lide at sætte mig ned hver dag og lægge en plan for, hvad de tre vigtigste opgaver i dag, som man skal have udført. Og hver søndag kigger jeg på den uge, der kommer, og bliver enig med mig selv om, hvad er det vigtigste fokus for ugen. Fordi på den måde, så får jeg prioriteret benhårdt. Og det er faktisk også næste tip. Prioriter benhårdt. Find ud af, hvad de vigtigste ting i dit liv er for dig. Er det vigtigt, at du har tid til veninderne hver fredag? Er det vigtigt, at du det ene og det andet og det tredje? Find ud af, hvad der betyder mest for dig, og så gør plads til det og skære alt andet unødvendigt crap ud. Fordi vi kan ikke være alle steder på en gang, og vi kan ikke nå det hele. Det er den perfekte opskrift på at give os selv stress, det er at tro, at vi skal nå det hele. Og det samme gælder i høj grad, når det kommer til studiet. Fordi hvis du gerne vil gennemføre dit studie, så er det det, der vil tage en stor del af din tid. Så find ud af, hvad du ellers vil dedikere din meget, meget vigtige tid til andre steder. Og lad være med at tage din tid for givet. Det er en ressource, der ikke kan fornyes. Så det skal man bare lige vide. Altså, jeg er virkelig nazi omkring min tid. Det er derfor, jeg bliver så vred, hvis jeg står i kø, eller i bilkø, eller folk kommer for sent til en aftale med mig osv. Fordi det er tid, jeg ikke får igen, og jeg gider med at ikke spille den, fordi der er ikke særlig meget af den. Så begynd at tage tid rigtig, rigtig alvorligt, og prioriter benhårdt, hvad du har lyst til at bruge den på. Fordi det frigiver også en helvedes masse dårlig samvittighed for, at du når nogle ting, som i virkeligheden ikke er vigtige for dig, men som alligevel bare ligger som rod og støj. Og det gør, at du har selvfølgelig bedre tid til at tage dig af de ting, du rent faktisk elsker, og som rent faktisk er vigtige for dig. Få nok søvn. Jeg kan ikke understrege det her nok. Man kan ikke fungere på 5 timer hver nat, selvom du prøver at bilde dig selv det ind. Det er simpelthen ikke biologisk muligt. Der er nogen, der kan klare sig på 6 timer. Jeg ved personligt, at jeg skal have min 8. Så prioriter at få de 8 timers sammenhængende søvn. Helst vil det være effektivt, hvis du prøver at have en fast rytme, hvor du går i seng
på et eller andet klokkeslæt og stå op det samme klokkeslæt hver eneste dag. Så lad være med at ligge og sove til klokken 14 i weekenden, bare fordi du kan. Fordi det kan godt risikere at ødelægge din rytme. Men det vigtigste er selvfølgelig, at du har en rytme i hverdagen, når du får de 8 timer. Så sluk for din telefon, fordi så vigtigt er de likes heller ikke. Tving sig selv til at slukke for Netflix, og så bare lægge dig til at sove. Fordi man får et langt større overskud. Og med større overskud kommer også en øget koncentrationsevne. Det gør, at du kan fordybe dig i ting, og det gør, at du arbejder mere effektivt. Så i sidste ende vil de ekstra timer søvn faktisk frigøre mere tid. Man tænker sig, men hvis jeg lige kunne få 2 timer ekstra i døgnet ved at skære 2 timer min søvn, det er et rigtig dårligt sted at vælge at skære. Få hellere din søvn, og så arbejder du også mere koncentreret. Hvem ved, det kan være, at du får ekstra tid til at se Netflix, hvis du bare får lavet den opgave på 5 timer i stedet for på 10, fordi du ikke kan koncentrere dig. Det sidste tip, jeg gerne vil dele med jer, er at øve jer i at behovsudsætte. Det her, det er simpelthen noget af det aller vigtigste, hvis man gerne vil opnå et mål, fordi det bliver højst sandsynligt pisse hårdt på vej derhen. Jeg kan i hvert fald skrive under på, at det er hårdt at nå et mål med den uddannelse, og det skal det også være, fordi uddannelse skal udfordre os, ellers så bliver vi jo ikke bedre. Der er en grund til, at det er hårdt. Hvis vi kunne det hele, når vi startede, så er der ingen grund til, at vi startede første omgang med. Så det skal selvfølgelig være hårdt, og det betyder også, at man bliver nødt til at behovsudsætte. Man bliver nødt til en gang imellem at sige, okay, det er ikke særlig fedt lige nu, men hvis jeg gør det her, så vil jeg kunne nyde tingene mere på sigt. Jeg er meget drevet af sådan lyst og hvad jeg lige føler for og sådan noget. Jeg skulle lidt flyvsk på den måde, og jeg får hele tiden nye tanker, som jeg føler skal efterfølges, så det her det er virkelig noget, hvor jeg skal sådan prøve at holde mig selv lidt tilbage. Men jeg er til gengæld også et meget vedholdende menneske, og det kan jeg virkelig, virkelig anbefale, at man øver sig på. Ved du hvad, nu ordner jeg fandme det her, der har hængt over hovedet i nogle uger, og så belønner jeg mig selv med et eller andet. Det kan være, at du tager i byen med veninderne, det kan være, at du køber dig selv et nyt bælte, det kan være, at du det ved jeg ikke, går en tur, eller hvad fanden der nu gør dig glad. Belønner dig selv med en ekstra team badminton, whatever. Men i hvert fald at udsætte dine behov, indtil du ligesom har nået, hvad du skal. Det er igen også meget med at strukturere sin hverdag, prioritere og time management. Det vil jeg meget gerne snakke om i en anden video, men det er i hvert fald mit sidste tip. Jeg håber ikke, at den her video er blevet alt for lang. Den er meget ude af min comfort zone at filme, må jeg ærligt indrømme. Men I kender mig, jeg har ikke tænkt mig at sidde og snakke om et problem, uden også at tilbyde nogle løsninger på det. Og jeg vil bare sige til jer, der sidder derude og har det på samme måde som mig. Der er andre mennesker derude, der har det på samme måde som jer, og det er ikke skamfuldt. Det burde det i hvert fald ikke være. Men vi kan ikke være alle steder på en gang, og nogle gange så løber vi bare ind i nogle ting, som skal overstås, men som koster dyrt. Og der er en vej ud af det, og der er en måde at mildne det på. Og så håber jeg til alle jer, der sidder og har det sådan her, som rent faktisk har en vej ud af det, jeg håber, I finder mod til at vælge noget, I rent faktisk elsker at lave. Men i hvert fald, vi er jo en generation af sindssygt stressede mennesker, fordi vi skal nå så meget, og der er så meget pres for omverdenen på os, så i virkeligheden er det vigtigste jo nok at prøve at lægge den indflydelse, som omverdenen har på os, fra os. Og igen, det er meget nemmere sagt end gjort. Jeg er ikke engang selv i mål overhovedet. Men i hvert fald, kæmpe held og lykke derude. Jeg har forståelse for jer, hvis I har problemer. I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvis I kan ikke genkende til nogle af de her ting. Hvis I har nogle andre videoønsker i den her genre, så let me know. Det var i hvert fald meget rart at få snakket lidt om det, synes jeg. Fyr løs ned i kommentarerne, hvis I har spørgsmål eller kommentarer eller videoønsker, eller bare gerne vil dele jeres historie, fordi det tror jeg virkelig er noget, der vil kunne hjælpe andre. Jeg håber, I føler jer måske en lille smule bedre rustet til nogle af de udfordringer, som hverdagen byder på for os alle sammen. Tusind tak, fordi I har set med. Vi ses i min næste video. Hej!